Giv mig lidt fantasien, lidt jeg kan kigge på. Hej og velkommen til fjerde episode af Vindfiskeren, som er 3.dk's ugentlige transfervinduestatus Brøndby. Siden vi optog i sidste uge, er der også sket en særligt på udgangstiden. Se, vi han har virkelig fået åbning mod parkeringspladsen foran Brøndby Stadion. Det skal vi selvfølgelig tale om i dag. Vi skal tale lidt om Tobias Børgeid, Michael Ure og en eventuel svensk afløser, som Kasper Pedersbæk har kigget nærmere på. Jeg hedder Nana Møller Carlsen, og jeg er vært i dag. Kasper Pedersbæk, analytiker på 3.dk, og Brøndby Lyd, du er med fra børneværelset. Jeg er med fra børneværelset med Lego-figur og lavalampe og siddende i en gamerstol. Hvad? Og Spider-Man-dragten, andet også? Ja, man kan skille den op i hjørnet. Ja, den er der. Sådan, tjek. Og velkommen til dig også, Gisle Thorsen, tidligere mange år i sportsjournalist på Ekstrabladet og nu på Mediano. Ja, og det er lidt kedeligere studie. Det er ikke noget børneværelse det her, det er et lille studie. hvor Kasper og jeg faktisk sad den anden dag. Så det var et af de studier, vi brugte. Ja, I må gerne lige slå et slag for den udsendelse, hvis der skulle være nogen, som ikke har fået hørt. Hvad var det for noget? Ja, altså nu handlede den jo mest om FCK. Og et par andre klubber, så jeg ved ikke, om det er lige den, de skal høre, hvis det er det her publikum. Men vi har allerede optaget nummer 2, som kommer ud snart, og det bliver med Brøndby. Alright. Men Gisle, hvordan har det egentlig været at gå fra, vi har jo kunne læse dine skriverier på Ekstrabladet i mange år, til nu at arbejde primært med lyd? Jamen, det er jo interessant. Der er jo noget, man skal lære der, Nana, også med teknikken og sådan noget. Det bøvlede vi også lidt med her, lige inden vi gik i gang, eller det var nok mig. Der mest bøvlede med det og forsinkede udsendelsen en lille smule. Men det er sjovt, og så er det jo også mulighed for at tale lidt længere om fodbold end på Ekstrabladet, hvor formaterne jo er lidt kortere. Det har også sin charme, men nogle gange skal man kaste ud noget nyt og prøve nogle andre ting og se, om man kan blive dygtig til det. Den her udsendelse af Vinduesviskeren, den er præsenteret i samarbejde med Friis Rengøring og Vinduespolering. Altså, ja. Prøv at det er jo altså match made in heaven, hvis man kan tale om sådan, jeg tror det var din kollega Gisle Rasmus Monnerup, som forleden skrev ud på Twitter, om der var nogle eksempler på sådan gode match mellem fodboldklub og trøjepartner. Her synes jeg også, der er noget, der kommer der op af. Så er der måske nogle fans, der vil indvende, at de skal til at polere CV's vindue for indgående transfers. Ja, det kommer vi også til at tale om i dag, om der ikke snart skal åbnes for den der dør af spillere, der også går ind fra parkeringspladsen og ind på Brøndby Stadion. Men lad os lige starte med Michael Ure. Han er jo på vej til Philadelphia Union. Og Gisle, nu er det ikke sådan, at vi skal til at tænke, at der er gået FK Rostov i den, vel? Nej, det tror jeg ikke. Han skulle vist være ja, om ikke derover, så i hvert fald på vej derover. Så altså nej, den virker rimelig sikker. Jeg tror også amerikanerne er ikke nogen, der trækker stikket i sidste sekund i forhold til en russisk klub, der lige pludselig skifter træner. Så altså jeg tror, at de penge, de siger snart ka-ching og står på bankbogen. Ja, Kasper, du var med i en amerikansk podcast forleden dag, hvor du også fik talt lidt med dem om det, og det er en done deal. Det er på ingen måde, det var ikke en, det er måske noget, der sker, kan du fortælle os noget om ham, vi er interesseret i, tema, der var ligesom præmissen for det her. Det var et, hvad kan du sige om vores nye spiller? Der var ikke et tvivl, altså nu ved jeg godt, det er jo ikke dem, som afgør handlen, som jeg snakkede med, men det var trods alt en podcast med rigtig gode kilder og forbindelser ind i klubben, som det var deres nye spiller, og sådan var det. Og man kan sige, at han er jo også en stor stjerne, de køber ind, altså hvor du kan sige, hvis Maxø var rådet til Rusland, var det jo ikke som denne her, nu henter vi en rigtig, rigtig stor stjerne. Altså, han bliver designated player i MLS. Det fortæller jo lidt om den status, han får, så det er jo ikke... Hvad vil det sige for os, som ikke kender MLS så indgående? Ja, men ja, skal, vil du, Kasper, du må godt... Nej, men det er vel bare... Altså, det for at sige det nemt, kan man sige, så har man jo nogle særligt udvalgte spillere, som man, både i forhold til aflønning... også i forhold til nationalitet og status, som så man får en speciel status via. Og der skal heller ikke have nogen tvivl om, at ham, som han skal over erstatte, en
polsk-tysk spiller, som hed Kasper til fornavn, og så et efternavn, som... Jeg vil gerne høre dig udtale det. Jeg kan ikke rigtig udtale det. Jeg heller ikke rigtig give noget forsøg, fordi det indeholdt nogle bogstaver, som jeg ikke rigtig kunne... kunne tolkes, hvordan det skulle siges. Men det er deres topscore igennem mange år, som han skår erstat. Så det er ikke en, hvor man siger, nu kører vi en tilfældig. Der er en vis forventning til ham over i det amerikanske, om at nu kører vi, klubben har endelig, det, man kan næsten sige, det er næsten en klub bygget på CV's transferprincipper, fordi det har været en klub, som ikke har købt særlig mange spillere, og de har udviklet mange selv. Og nu har fans ligesom sagt, brug nu nogle, altså vi vil have den her, altså nu vil have den her spiller udefra, den her store stjerne, som det skal være. Og der har man ligesom fået den der, wow, nu har vi endelig brugt nogle penge. Så der er store forventninger til Ure derovre, det er der. Man kan sige, at de startede det her med Gisle, altså det er derfor, det bliver lidt populært kaldt Beckham-reglen i USA. Fordi da David Beckham, han skulle spille derovre, så sagde man, okay, vi har altså et problem med alle de her lønlofter, og hvad gør vi der? Og så var det jo så, man løste det på den måde, at klubberne har de her designated players. Jeg ved ikke om, er det tre, de har, hvor de så kan fordele dem ud, og så kan man et eller andet sted bryde lidt med de her lønlofter. Og det betyder jo også noget rigtig godt for Michael Ure med hans kontrakt. Altså han får mere end gennemsnitsspilleren i Fidel får. Men Gisle, det er jo et stort tab for Brøndby. Det er topscoren, og det er en af de vigtigste spillere på holdet generelt set. Der skal vel en erstatning ind her. Kan vi være sikre på, at der kommer noget ind i Brøndby? Ja, det kan man, men som vi også har talt om både på Mediano, og jeg også har hørt, når I har haft jeres podcast på Brøndby Lyd, så er det jo også det, at man siger, at du kan jo ikke erstatte Michael Ure en til en. Eller hvis du skulle gøre det, så skulle du op og betale og være nogenlunde sikker på, at du fik det her udbytte på, ja, 10 mål per halv sæson, jamen så skulle du jo op og betale et beløb, som CV måske godt kunne, men det vil jo bryde med alt, hvad Brøndby gerne vil stå for i forhold til den her strategi. Så det er jo at sige, jamen det bliver et tab på den korte bane, forhåbentlig ikke for Brøndby, også på den lange bane, fordi altså der kommer ikke en ind, som fra dag 1, man kan forvente, går ind og bare overtager Ures position. Men omvendt tænker jeg jo også meget på situationen for nogle år siden, da man sagde farvel til Wilshere, Kaiser, Mukhtar. Der sad vi jo også og diskuterede om, hvordan hunden klarede i den. Og hvis nogen dengang havde sagt, jamen så hiver vi da bare ham der Michael Ure ind og giver ham endnu mere spilletid, så havde man nok sagt, ah, nu er I tosset. Så det er jo også lidt den der at sige, men når der er en mand, der forsvinder, så er der jo nogle andre, der kan få en mulighed for at blomstre. Og det gør bare noget ved et hold. Når der er nogle ting, der bliver ændret, altså strukturen, der er en, der lige pludselig kan komme ind og sige, okay, så er det altså min tur. Og jeg synes, altså, det er fodboldhistorien fuld af, og det er Brøndby-historien egentlig også. Altså, Ebbe Sand, der lige pludselig eksploderede, var jo heller ikke en, man lige havde set, okay, nu bliver han den vilde målgud. Så ja, det er et problem på kort sigt. Ja, det er man fuldstændig klar over, men nej, man kan ikke gå ud på transfermarkedet og hente en til en, der bare man ved vil kunne erstatte Michael Ure. Det er lidt et håb. Ja. Nej, fordi han er jo lige blevet solgt for de her måske 20 millioner, ikke? Så man tænker, hvis man skal have en, der skal kunne det samme, jamen, så koster han sgu nok også det selvsvarende. Sådan, jamen lige netop, og selv der kan du jo ikke engang være helt sikker. Nej. Altså, en spiller, som I har ude i Brøndby, Andrea Pavlovic, kom jeg jo til at tænke på et tidspunkt. Hvor meget var det egentlig, han kostede, da han røg til FC København? Det var vel i hvert fald halvanden, det var nok også 2 millioner euro. Så vi bare deroppe af, og det var jo ikke en spiller, der bragede igennem i hovedstaden, og bestemt heller ikke har gjort det på Vestegn. Så altså, selvfølgelig er chancen for, at du får de der mål større, jo mere du betaler, hvis du ellers har en eller anden tese om, at det her marked det er nogenlunde velfungerende. Men garantien er der ikke, og det er jo også derfor, at der kan være en idé i at sige, okay, vi skal ud og finde ham, som vi kan se noget potentiale i, kan blive den næste Michael Ure. Og det kan måske være, at han er svensk og lige nu spiller i IFK Norrköping. Du var i hvert fald første mand med historien, Gisle, om at Brøndby skulle være interesseret i Carl Bjørk. Hvad kan du sige om den?
i forhold til det, du har hørt? Om de oplysninger? Ja, ja, men ja, det jeg hørte, det var for flere, og så, hvad det, man siger, af hinanden uafhængige kilder, så det lyder meget journalistagtigt. Der, du er også meget journalistagtig. Ja, det kan du sige. At han var på bloggen i Brøndby, og at det meget vel kunne ende med, at det blev Bjørk. Nu er det jo selvfølgelig ikke sådan, at når man står i sådan en situation, at man kun har et navn, og så siger man, at det er Bjørk, vi skal have, og man så ikke samtidig arbejder på nogle alternativer. Så det er jo, man sidder jo typisk med en liste og siger, okay, hvis Michael Uhre, han forsvinder, hvem kan vi så se, der vil kunne gå ind og erstatte ham? Og så har man gjort et kæmpe stykke forarbejde med allerede at have nogen scoutet, og sige, okay, så er det nu, vi skal rykke. Det er jo lidt ligesom historien omkring Divkovic. Jeg ved godt, der er nogen, der har grinet lidt af ham, og sige, ja, men det virker da som meget panik, at man henter ham. Det er bare ikke den historie, jeg hører, at det er en mand, man faktisk havde scoutet ret grundigt, så man vidste, hvem det var, og så sige, okay, men nu var det nu, vi skulle tage ham. Og der tænker jeg, det er det samme med Bjørk, at man har set en masse video på ham, og jeg vil også blive overrasket, hvis man ikke også har haft en mand over i Sverige for at se nærmere på. Kasper, du har ikke været i Sverige, men du har været i Y-Scout-verden og se nærmere på ham her, Carl Bjørk. Og jeg kan huske, at da jeg skrev lidt med Gisle om ham, lige da det var, at Gisle havde tweetet. Og Gisle sagde, eller skrev, at det han hørte, det var, at han minder om Uhre. Han løber som Uhre. Hvad har du set, Kasper? Kan du bakke op om det? Jeg skrev til dig jo, så kan jeg så fortælle, da vi så snakkede om det, hvor jeg skrev som det første til dig, uden du har sagt noget, hans bevægelser er meget ursk, og det er de også. Carl Bjørk det er ikke noget, jeg siger, fordi at det skal tales op som en erstatning, og det er heller ikke, fordi det skal opfattes det, som der bliver sagt nu, i forhold til et 1-1 niveau. Men han er vitterligt, også fysisk af statur, meget ursk. Han er en relativ stor dreng i højden. Han er lige underkanten af 1,90. Og så er han lynhurtig. Han har ikke bare en topfart, der er høj, men også en acceleration, hvor han virkelig trækker igennem. Og har en lidt kantet løbestil, minder meget om Uhre, som sagt, i bevægelserne. Det er en spiller, som jo er lige de her 22, tror jeg, det er, han er. Han er lige har sin, 22, ja. Har sin tredje, eller i gang med, eller har lige overstået af det, så selvfølgelig sin tredje seniorsæson, hvor han har tilbragt de første to på udleje i mindre klubber. Jeg mener, det var egentlig den tredje bedste række i sin første seniorsæson, og så i den næstbedste svenske række i anden seniorsæson, og så i alle svenskeren for sin, vel at mærke, rigtig egen klub, og ikke på udleje, IFK Norrköping i sidste sæson. Han har i de to første sæsoner opereret som angriber. Han er glad for at vil gerne løbe i dybden. Han er ikke en udpræget targetspiller, til trods for sin højde. Han er ikke en, man smækker bolden. Det er heller ikke sådan, man har tilgået ham i spillet. Det er ikke en, hvor du tæver bolden op i 2 meters højde, så tager en luftduel og piller ned og lægger den af. Han er en spiller, som er glad for at lave de her dybdeløb. Samtidig er han også glad for at udfordre sig selv. Han har en god teknik. Han er god i udfordringerne. Han er også der, hvor at han skal lære, hvornår han skal udfordre, og hvornår han skal slippe bolden. Det er også et punkt, hvor han har haft, i hvert fald i forhold til det, han nu har set igennem, lidt den her faldgruppe med, at han godt kan løbe lidt ind i benene, så at sige, på modstander 3, når han er udfordret i første 2, hvor man skal lære at slippe bolden. I sin, hvad jeg vil kalde for sin gennembrudssæson i Allsvenskans sidste sæson, der har han haft 2 udgangspunkter, enten som angriber, hvor han har ligget som en del af tomandsangreb, eller også på decideret som venstre kant, venstre ving i en ish 4-4-2 opstilling. Som angriber, der har han lidt ligesom Uhre, tendens til at trække mod venstre. Han vil gerne ud og finde det her halvrum mellem bakken og stopperen, og så løbe i dybden på det. Og der er et fremragende eksempel på det, som jeg også ser video på, hvor han får bolden i dybden, hvor man tænker, det der, den når han ikke.
og alligevel trækker han fra to modstandere, går ind og i ro, altså kommer først på bolden og trækker sig et straffespark på i sekvensen. Og det er bare for at sige, at han er glad for at lave de løb. Han er ikke bleg for at gå i duellerne. En udmærket afslutter. Han scorer jævnt på det, han bliver kommer frem til. Han skal dog, som vil jeg sige mange andre, og igen, det her, det er jo meget en ligesom en præ-Brøndby Michael Ure, hvor Ure han også genererede en masse afslutninger, men godt kunne have gjort det bedre i nogle af dem. Der skal Bjørk også lære mere koldblodighed. Han skal turde og vente med sine afslutninger, for så skal han blive bedre til at vælge dem, fordi igen, nu kan vi snakke om det her ligesom udfordringerne, og det er måske meget kendetegnende, når det er en ung spiller. Han skal tænke over, hvor han afslutter fra. Nu dyrker jeg jo en vis grad af expected goals, og der må jeg bare sige... Gør du alligevel? Ja, ja, det hænder. 2-14. Præcis. Og der vil jeg bare sige, at de steder, han vælger at afslutte fra, de svinger utrolig meget kvalitet. Han er god til at sagtens komme i de åbenlyse gode scoringssituationer, og så er der også sekvenser, hvor man tænker, hvorfor skyder du derfra? Og det er noget af det, han skal ændre på, men grundlæggende en spændende spiller, og det er jo så det ved det, som det er. Han er 22, han har spillet sin tredje seniorsæson, den første i Allsvenskan. Du får ikke et produkt, hvor at du siger, ham her, det er bare altså livet og landevejen og driftsikkerhed, når man tager næsten ikke sige det. Men man kan sige, det var heller ikke det, du fik med Ure, da du hentede ham. Du er tilbage ved en præ-Brøndby-tid, Michael Ure, i forhold til, hvad det er, du køber, og det er fordi, man køber jo potentiale, man køber noget udvikling, og man køber ikke en færdig udviklet spiller og en pakkeløsning fra UC. Du køber lidt mere en streamingtjeneste på tilbud, og så satser du på en udvikler til noget godt indhold. Prøveperiode, ikke? Præcis. Ja. Ligesom på TV2, hvor du lige får Paramount med en måned, så håber du, det er mega fedt, ikke? Man kan vel også sige, altså med de mangler, som Kasper beskriver, det er jo også derfor, han stadigvæk er i Nordkøbing og kan være et emne i Brøndby, fordi havde han været mere komplet, jamen, så var der jo større klubber, der havde taget ham for længst. Men er det ikke, Gisle, er det en Brøndby, der er ved også at finde en niche i transfermarkedet i forhold til, at de jo stadigvæk ikke er der, hvor de kan betale de samme summer som FCK og FC Midtjylland, og prøver at ramme andet? Jeg ved ikke, om det er en niche. Jeg tror bare, det handler om at finde sin hylde og sige, okay, vi har cirka de her penge. Hvordan bruger vi dem bedst? Og det er jo altså, jo mere du betaler, jo mere sikker kan du i gåsøjne være på, at du får den spiller, som du også køber. Altså, der kommer det her output. Der vil være et større usikkerhedsmoment, jo altså mindre du betaler. Jeg ved ikke, om vi skal sige, hvis vi er i bilverdenen, nu er der et billede op bag mig af en bil, ikke fordi jeg har specielt meget forstand på det, men altså, hvis du betaler rigtig, rigtig mange penge for en bil, jamen sådan, nu brugte du ordet Kasper, driftsikker før, så er den nok også mere driftsikker. Så køber du en, der stadigvæk den ser meget godt ud, den koster lidt mindre, men der kan der måske godt være nogle små problemer med dem, men så kan det være, at man har en dygtig mekaniker i Niels Frederiksen, der kan hjælpe med at få fikset de der ting, så du netop får den der bil, der bare spinder. Men i første omgang, så har Brøndby også den udmærkede forhandlingsposition, at i lighed med Michael Ure, så har ham her, Carl Bjørk, udløb med Nordkøbing til vinter. Så de kan vel presses lidt på prisen, Gisle? Ja, det stiller da Nordkøbing i en svær position, fordi de ved godt, hvis vi når til sommer, jamen så kan han... Altså skrive under med Brøndby der, så med et skifte, der bliver effektueret så til nytår, men altså, det er jo ikke den bedste situation at stå i, men jeg vil sige, meget det afhænger også af, hvad Carl Bjørk han vil, om han ser Brøndby som et godt step på vejen for ham, eller om han har en anden drømmer at sige, okay, det næste skridt, han skal tage, det skal være større end Brøndby. Og det er jo lidt, hvad kan man sige, den samtale, han skal have med sig selv og med sine agenter, og hvem han nu ellers bruger til at rådgive sig, men det handler jo om for Brøndby om at kunne fremlægge en plan og sige, men prøv at høre her, vi ser dig som det her, vi placerer dig her, og vi ser noget potentiale i dig. Nu talte Kasper meget om, at han også har spillet en del på kanten. Altså, det kan jo godt være, at man ser, okay, der er altså nogle kvaliteter der, som ikke helt er kommet til sin ret på kanten, at,
han faktisk kan score flere mål, hvis han kommer helt op foran. Jeg tror, var det 22 kampe og 5 mål eller noget af den stil i sidste sæson i Allsvenskan, han havde lavet. 7 tror jeg, det blev til. 7 mål, ja. Så det er jo ikke en bomber, men det kan jo også have lidt at gøre med den position, han har på banen. Det skal man også bare huske, når man ser på de her tal. Jeg tror, at det, man har kigget rigtig meget på, det er hans evne til at komme frem til de her situationer. Og som jeg også lige berørte indledningsvis, den her, jeg ved ikke, om man skal kalde det for evne, men i hvert fald det kan man måske godt sige, at det her med, ligesom Ure, han har trukket rigtig meget ud mod venstre. Ure har scoret mange sine mål, hvor han har trukket bredt i banen, for så at løbe enten diagonalt på kryds, eller løbe i dybden. Og der tror jeg, man lidt har set på en spiller, der kan lidt det samme, så man ikke skal ud, og det er jo klart, fordi smider du en, bare nu er det bare et tænkt eksempel, men en spiller, der er i truppen, smider du en Pavlović ind på Ures plads, så vil du få en, altså du vil jo få en helt anden type spiller, og så vil du skulle lave for mange omstruktureringer i dit eget spil. Der tror jeg bare også, man søger en spiller, der kan tilbyde noget af det samme, så man ikke skal lægge stil om, som Niels Frederiksen har brugt, jeg har været siden rundt 12 i 19-20 sæsonen, på at spille ind. Der tror jeg, at man også kigger lidt på, hvad det er, man Bjørk kan tilbyde. Og så igen, fart og evnen til at løbe dybt er bare en voldsomt stor del af spillet i dag, og det er ikke mange angribere i dag, som ikke har fart som en af kompetencerne, og det tror jeg også spiller ind. Lige for at runde Carl Bjørk af her til sidst, Kasper, vil det være en god signing for Brøndby? Ja. Jeg synes han er interessant, og igen, det er jo ikke, du sælger en spiller, en Michael Ure, på, lad os sige, indeks 100, og har en spiller, som, altså, det er svært at forestille sig, at Ure presse mere ud, end det han leverer i øjeblikket. Altså, det er en spiller, hvor du får, altså, det er virkelig, han er nået loftet, og det er ikke negativ men, altså, det viser bare, hvor dygtig en spiller han er blevet til. Og så er det klart, at du henter en spiller, der måske er på indeks 50 maksimum, som stadigvæk har en masse knaster, der skal slibes til. Og det er jo klart, der er en usikkerhed forbundet med det. Og når, nu er det jo ikke så meget vist, men jeg vil hellere sige, når Ure nu er væk her, det er jo klart, det lider et skud, Brøndbys, mesterskabschance, det får et skud for borgen. Og sådan er det, på en kort bane, så er det klart, man vil ikke stå lige så stærkt, men det er også, som Gisler sagde indledningsvis, det er også svært at forestille sig, at man skulle kunne lave udskiftningen en til en, og så stå lige så stærkt stadigvæk. Men jeg synes, en fornuftig signing, men ikke en, hvor du rammer det samme indeks, som du sælger. Men det afspejler prisen jo også, kan man sige. Nu er der jo tale om, jeg tror, det var det 3,5 millioner, der er blevet nævnt, og hvis Ure han går for 18,5 millioner, altså så er der jo en difference på 15 millioner, som også indikerer et eller andet, at det er en anden spiller. Men for Brøndby bliver det jo også afgørende at sige, okay, men vi apropos titlen på det her program, altså vinduesviskeren, at vi er et større vindue for dig. Nu har vi lige sendt en spiller til Bundesligaen, vi har også sendt en til MLS. Altså, du kan måske lettere blive solgt til en bedre klub, hvis du er i dansk fodbold frem for i svensk fodbold, og det kan jo blive Brøndbys store trumf i det her forhandlingsspil. Så har Brøndby her i løbet af den seneste uges tid fået sagt farvel til en del spillere. Senest sendte vi to spillere til Norge i form af Anton Skipper til Sarpsborg og Tobias Børgej til Rosenborg. Det var vel uundgåeligt, Kasper, at det skulle ende sådan? Ja, der er ikke så meget at sige til det. Jeg havde også e-mailet og se, hvad jeg sagde. Det må du sgu af med. Nej, det var sådan var det. Der var ikke nogen fremtid for begge to, og vi havde skitseret det meget kort jo i sidste uge. Børkaj var løbet sur i det med skader. Nøglespiller i Brøndby foran ham, som havde performet nogle af de bedste performer og leder på holdet. Han var bare ikke spillet til en rolle. Man så det jo indledningsvis, man forsøgte ham lidt som sidestopper, hvilket jo sagt pænt endte som nogle af de senere opfølgere til Krummefilmene. Det blev aldrig rigtig godt som de første. Og Skibers tid i Brøndby var den var udløbet også, og der var for lang til spilletid.
Gammelby røg ud i sidste uge. Også en spiller for lang for spilletid. Og ja, nej, jeg synes ikke, det man får skåret noget af fedtet fra. Og det er ikke ændringer, som stiller Brøndby ringere, men tværtimod måske kan være med til at skabe træningsintensiteten og skabe den. Angående Tobias Børger, at vi havde jo far sammen fra BT med i Vinduesfiskeren for et par uger siden, hvor jeg tror, jeg spurgte ham ind til, om hvad der ligesom kunne ligge det her for Brøndby, og som han sagde dengang, uden at have tjekket op på den, så lød det til, at det var sådan en 500.000 euro. Nu har jeg så lige talt med far som i dag, og nu har han rent faktisk tjekket op på det her salg af Tobias Børgeide, og ifølge far som, så er vi altså op på 700.000 euro til Brøndby. Så det er vel okay, altså når man tænker på det forløb, han har haft i Brøndby, eller hvad, Gisle, hvis det her tal holder? Ja, man kan sige, at han blev jo købt for mange penge, eller også for flere penge end det der, men vi kender jo alle sammen hans forløb med skaderne, og nogle gange kan du bare være uheldig, at du rammer nogle skader, og så bliver det bare svært, og så har du brug for at komme et nyt sted hen, hvor der er nogen, der ser på dig med andre øjne, så et eller andet sted at få den pris, det er vel ganske godt gået, og så er der jo sikkert også nogle klausuler, at hvis Rosenborg vinder det norske mesterskab, eller alle de her ting, eller efter x antal kampe, der kan være lidt flere penge, så det handler jo om at begrænse tabet, og det virker man jo til at have gjort, og så også som Kasper siger, skabe en plads til den næste i truppen, for der kommer også nogle spillere nedefra, som man gerne vil satse på, og så sige, jamen der er jo nok ikke det store salgspotentiale i Børgeide, det har vi jo også set med prisen her, så afsted med ham, få dækket noget af tabet, og så ellers ja, se fremad og sige, men tak for indsatsen, nu kigger vi mod andre spillere. Og lige her mod slutningen af ugens episode, så skal vi lige runde sådan den position, Brøndby står i lige nu i transfervinduet, fordi vi forventer, at der kommer en offensiv spiller ind. Men det er jo også stadigvæk sådan, at Andreas Marksøg er en spiller, som rigtig mange Brøndby-fans ville være bange for at miste. Hvad er det for nogle sidste dage af vinduet, Brøndby går ind i her, Gisle? Jamen de sidste dage, de er jo hektiske for alle, især for sportsdirektørerne, men også for spillerne. Det er jo de her dage, hvor der er nogle spillere, der har siddet og håbet på, at der var nogle større klubber, der kom efter dem, og så siger, okay, de kom måske ikke helt, altså... Var det ikke Brugs, der også var meldt på vej til Næstved? Jeg ved ikke, om den er... Nej, Pønt. Pønt, selvfølgelig. Jeg er ikke Brugs, jeg er Pønt. Altså, det var nok heller ikke det, som han havde drømt om. Så det er jo den der tid, hvor at der kan ske rigtig mange ting på rigtig kort tid. Og det er også derfor, CV har talt så meget om de muligheder, der kan opstå i markedet til allersidst. Med at der er nogle spillere, som havde håbet på at komme til en større klub, den klub valgte så en anden, og så kan spilleren stå og sige, okay, jeg vil egentlig gerne afsted, nu er det så muligheden for, at en anden klub så kan komme ind og snuppe ham, så det er hektisk for alle, men ja, der tror jeg, at Brøndby er meget godt stillet med CV. Han er godt. Ja, hvad tænker du der, Kasper? Altså, hvad siger dine fornemmelser omkring Andreas Marksøg? Jeg håber, han spiller foråret færdig. Og jeg tror også, at han får en bedre klub og et bedre klubvalg ved at vente til sommer, hvor du ikke skal ind til hverken klub, der, hvor du skal høres ind som... Fordi oftest, jeg tænker lidt... Plaster. Lidt bliver hentet ind som et plaster. Ja, fordi det som jeg vil sige, det var, at lidt det, jeg fornemmer, og det her, det står fuldstændig for egen regning, men jeg tænker lidt, hvis du køber en stopper nu, så er der næsten to præmisser. Det ene er, hvis du har en eller anden spiller, som er blevet skadet, så har du allerede en i forvejen. Kommer han retur, hvordan står du så? Eller nummer to ting, du er en klub, der performer rigtig dårligt. Du skal have en redningsmand. Hvad så, hvis den klub ikke redder sig i foråret, hvis man rykker ned, eller et eller andet, eller får, altså på den måde, hvor man sætter sig selv i et dårligere lys. Så hellere tænker jeg til sommer, hvor man har ligesom trukket to streger i sandet for sæsonen, og siger, nu ved jeg, hvor klub X den ligger i den kommende sæson. Man kan se, hvordan de har performet i den netop foregående sæson. Så kan man tage et bedre klubvalg, der tænker jeg. Og jeg vil sige, så rationelt og velovervejet, og på alle måder en, altså en, en,
elitesportsmand, og efterfølgende i forhold til sin tilgang til det, så vil det overraske mig meget, hvis Max Sø laver den her, siger, altså, nå, vinden blæser den vej i dag, så går jeg derover. Jeg tænker, han laver et bedre valg, også fordi han har trods alt har taget et par valg i fortiden, som måske specielt det sidste i, nu kan jeg huske, var det Urdingen, eller hvad var det, i Tyskland? Ja, hvor man tænker, okay, måske var det ikke helt gennemtænkt, så jeg forestiller mig, at han har mere omtanke i det der, og det er jeg slet ikke i tvivl om. Så jeg håber, han bliver netop en mente, at han så til sommer kan træffe et bedre klubvalg. Ja, der har haft en lidt uheldig hånd med nogle af de der klubber. Der var jo også Rostov i sommer, som lige pludselig besluttede sig for, at de hellere ville noget andet. Så det kan godt være, du har en pointe i, at han vil overveje kraftigt, hvad han skal. Men man kan sige, problemet er jo lidt den her klausul, ja. Ikke? Ja, problemet er jo klausulen, at det er jo lidt ud af Brøndby sender, hvis der er en anden klub, der kommer ind og byder det, der trigger klausulen. Men det tror jeg nu heller ikke sker. Han er jo en rigtig, rigtig vigtig spiller for Brøndby. Han er en rigtig, rigtig dygtig og god spiller for Brøndby. Men nogle af de lidt større klubber, de vil jo nok også se imod en yngre spiller, der måske har et salgspotentiale, som Maxø ikke har. Ja, nu det her, det er jo den sidste vinduesvisker, vi optager i det her transfervindue. Hvad forventer I egentlig, der kommer til at ske i Brøndby her de sidste 4-5 dage af vinduet? En ting er vel forventninger, og andet er forhåbninger. Og jeg tror forhåbningerne er større end måske forventningerne. Fordi hvorfor skulle CV overraske og bryde sit, nu siger jeg gennemsnit, men sit statistiske gennemsnit for store pludselige transfers midt i vinteren. Jeg tror, at man måske vil se en større, nu siger jeg, fyrerishow til sommer end nu. Jeg kan godt forestille mig, at nogle Brøndby-fans vil måske blive skuffet over, hvad man står tilbage med på, nu skal jeg tænke mig om, hvad er det, tirsdag morgen? Ja. Gisle, du får sidste ord. Ja, men det er jo også det her med, som Kasper lidt er inde på, forhåbninger, skråstreg forventninger, og så noget realisme også. Men det, jeg tror også, det handler meget om, at det her transfer, for også fordi det er blevet så stort et cirkus, af alle den her hype, og det er meget interessant at læse om. Så man har også den der at sige, ah, men kan vi ikke bare få en ny spiller, fordi det er også spændende. Det er spændende, når der kommer en ny spiller ind. Altså nu kan I se, hvor meget Kasper bare har siddet og researchet på en mand, som ikke engang er Brøndby-spiller endnu. Så det er også hele den der hype at sige, okay, ej, det kunne være fedt at få en ind, der måske bliver det helt store. Og der sidder CV jo med en lidt anden rolle, eller en lidt anden kasket på. Han skal jo ikke please den der forventningens glæde. Han skal se på, hvad der rationelt er bedst. Og der tænker jeg, at de sidste dage, jamen selvfølgelig skal der landes en angriber. Hvis det ikke bliver Bjørk, så skal de jo finde noget, der minder om det. Og så ellers, ja, jeg ved ikke, om der er så meget mere at rydde op. Nu fik jeg selv kludret lidt rundt i nogle navne, men der var i hvert fald en mand, der måske skal ned til Næstved, men det bliver jo i det der leje. Men er vi enige om, at hvis Maxø smutter, så skal der også en stopper ind? Man bliver i hvert fald meget snævt. Man bliver i hvert fald meget snævt besat. Og det tror jeg da også, de har. De har, hvad hedder det, på så, en liste. Okay. Har de der en. Selvfølgelig har de da en liste også, men igen, så er det også at sige, men hvad kan så lade sig gøre i de der sidste timer? Og vi kan jo også stå i en situation, at vi sad og talte lidt om, inden vi gik på, så havde vi kigget lidt på de her transvinduer, hvornår de lukker. Jamen de fleste lukker jo som Danmark, mandag kl. 24, men der er jo også et russisk transfervindue, der er åbent lidt endnu. Der er et tyrkisk, der er åbent en uge endnu. Portugal en dag mere. Altså, så du kan også havne i en situation, i hvert fald når det er en klausul, at der er nogen, der går ind og trigger den, og så er du på den. Men det er også svært at handle de sidste dage. Altså, vi har også set det med Brøndby tidligere, da der var stort bud på Frederik Grønner. Man siger, okay, men hvad gør vi så i Brøndby lige nu? Så prøver man desperat at se, okay, er der noget, vi kan gøre og rykke på og hente en anden målmand ind? Det var meget svært, fordi så ville du sætte en anden klub i en position, hvor de skulle ind og hente noget ind. Så det er super svært, jo tættere vi kommer på deadline. Og lige her på falderæbet, så kan jeg jo lige sige til vores seere og lytter, at 3.dk/brøndbylyd naturligvis sender live på mandag aften på deadline dag. Vi må se, om CV han gør, som han plejer, og lige lukker vinduet 5 minutter, inden vi går på, eller om det kommer til at leve lidt bedre. Er du galt en partypooper?
Ja, men det har han jo gjort et par gange, men jeg synes alligevel, vi får nogle gode aftener ud af det med quiz og alt muligt sjov og ballade, og det kommer vi også til på mandag. Og du er også med, Kasper, ikke også? Jeg skal se, om jeg kan få de logistiske ender til at mødes. Åh, oh, så var det lige en presbold, jeg fik sendt her. Ja, tak. Det må du tage, men Gisle og Kasper, tak fordi I var med her i dag. Velbekomme, det var en fornøjelse. Jamen, det var også lidt. Det her program, det var præsenteret sammen med Friis rengøring og vinduespolering, og du har set vinduesviskeren. Vi ses og høres. Give me a little fantasy, give me a little fantasy, let ya kick po.